Paradise Hotel er tilbage. Mit navn er Marius. Jeg er 19 år, og jeg kommer fra Lillerød. Og min pik kan slå ihjel. Du er så bombastik. Solbriller på, drinken i min hånd. Ude i sandet, kom. Turn up, rub-a-dub-dub. Lad mig se dig gå helt ned og tilbage. Jeg hedder Lille. Jeg er 18 år og kommer fra Gentofte af. Jeg er taktisk, og pigerne er en del af taktisk. Elevator, helt ned og tilbage. Lad mig se dig wine, se dig grind på en lækker strand. Du er så hot, gør det godt, vis mig hvad du kan. Mit navn er Solly. Jeg er 19 og fra Amager. Til dagligdag der er jeg frisør, og så er jeg bøsse. Hænderne op, kun for i dag. Turn up, det stikker i dag. Jeg har til gaden, du har til gården. Lever for i dag, ligeglad med over. Hej, jeg hedder Sigmund. Jeg er 21 år, kommer fra Albertslund. Så er jeg bøsse. Hvis I siger noget, så fucking knipper jeg. Køn i røven. Det er helt fantastisk. Du hører det højt, når du hører mig fløj. Bombastik. Hej, jeg hedder Monika. Jeg er 22 år gammel. Jeg er Paradise Hotel for at vinde penge. Jeg er meget taktisk pige med is i næsen, og ja, hvis folk rettes efter mig, så bliver sur. Sådan er det bare. Solbriller på, drinken i min hånd. Ude i sandet, kom. Turn up, rub-a-dub-dub. Lad mig se dig gå helt ned og tilbage. Som en elevator, helt ned og tilbage. Hej, jeg hedder Erika. E-R-I. K-A. Jeg er venpige på Beta i Køge, og så er jeg 18 år, og en fra Academy, så er altid klar. Jeg vil have mere. Min drink bliver til flere. Volumen helt i top. For dagen, den er vores år. Paradise Hotel kommer snart på TV3 og på Viaplay.dk.